det, der manglede dengang jeg startede virksomhed, var et miljø, hvor jeg kunne hen og finde nogen, jeg skulle starte virksomheden sammen med, eller nogen, der inspirerede mig, eller nogle gode råd, eller nogle investorer eller et eller andet. Ikke? Det var meget, meget mere sporadisk. Nu er det det, så det vil det mangle. Det korte er, der manglede økosystem dengang, det økosystem er der. Og det er også derfor, jeg synes, at det er fedt at lave sådan nogle ting som Go Red i dag, og generelt bruge masser af tid på foredrag og hjælpe andre iværksættere med at investere eller give dem råd. Det er jo fordi, at bare de få, der gjorde det for mig dengang, altså Morten Lund, der gad at bruge tid med mig dengang, det var jo nok til, at jeg blev inspireret, og jeg kunne undgå at lave nogle af de fejl, som han lavede. Det var inspirationen, der gjorde, at jeg startede, men måske kunne jeg være blevet inspireret på et tidligere tidspunkt end efter 4 år som McKinsey. Jeg er ikke sikker på, at det var det rigtige, men det kan godt være, at jeg skulle være blevet inspireret på et tidligere tidspunkt. Og det var måske blevet, hvis der var mere af sådan noget her. Grunden til, at jeg også laver den her konference og synes, det vi arbejder med her er sjovt, det er jo også fordi, at vi kan også godt tale om det på en anden måde, den der direkte se en produktdemo, som du kender alt for godt fra TechSavvy, eller se en pitch-konkurrence, eller snakke forretningsplaner og sådan ting. Lad os lige tage et skridt. Du kan ikke sige op eller ned, ikke? Men også ned i, hvad er mavefornemmelsen her? Hvorfor er det, vi gør det? Det tror jeg, vi skulle et eller andet sted lykkes med. Hvad synes du? Og så skal vi lige huske på, inspirationen til at lave den her konference kommer vi også på. Kan vi ikke lige minde iværksættere om, både de etablerede, der har tjent en masse penge, og dem, der håber kommer til at tjene en masse penge, om at lige at aktivere sig selv, også for at skabe en bedre verden. Og derfor gør vi det her til støtte for Røde Kors. Ikke? Jeg synes, det er noget af det fedeste job i hele verden at være iværksætter. Både dengang jeg sådan var mere aktiv med mine egne ting, og det jeg laver nu. Og det vil jeg gerne have andre muligheden for, og så ved jeg, at det er det, der skal redde det danske samfund, eller øge væksten, og gøre, at vi bare bliver smartere. Mange af de ting, vi gør, det er iværksætteri, der skal gøre det, altså nystartede virksomheder.